Vi har været så heldige at finde de aller sidste af den uddøende race, Q-klassen, musik og matematik studieretning. Herinde bag glasmuren sidder de aller sidste, ude at få lov at hive en af dem herud for at stille nogle spørgsmål. Hej. Hej. Hvordan er det at være det sidste? Hey, drop det der kedelige pis. Prøv her, kom med herover. Hey, kom. Tag på kanten, er det virkelig forbi. Løsner eller sine klør sætter os fri. Prøv nu at se, vi er meget bedre end I. Det er for vildt, sætter gang i hele byen. Kom nu her, skal du have et lille lyn. Q/S ikke helt i 2, I går koldt før 12, men skulle tro, at I var u. Q står for kærlighed, M mangler ærlighed. Kontra var en kæmpe løgn, C mangler værdighed. Q styrer kødkælder alle 3 år. Serierne er svage, når de slår. Jeres øjne bliver fyldt af jalousi, når vi smider vores rytmer, og vi skriver poesi. Alle ved det, ingen spørger. Vores talent er meget større. Når vi går forbi, Kigger dem fra I. snakker uden ende. Hov, se der er Belle. Vi fylder gang med stil og eufori. Kigger rundt, stopper op til at ikke som fucker i. På hjørnet står pigerne for A, og der alle vores tidsfejl. Hallo, stop du af. Den er om til en dreng, kigger ud af det blå. Drømmer om de damer, som man ikke kan få. Du ved, han er for F, for han holder ikke sin kæft. Kom til fredagsvolley. Smukke venner, følgesving og talent og humor. Fortæller jeres mænd med vores toner. Når vi laver vores fingerspil, ved du, vi kan tilfredsstille. Træd ind i vores paradis og se os bevis. Kan du lide vores kurve, lad os finde tangenten. Men pas på ikke at falde. Vi er kendt for dominoeffekten. Så er ikke til at finde. Smuk og genial, den perfekte kvinde. Vi er ikke nemme at score. Kuglestrække er så store. Stjerne selvtillid og lækker klog. Har vi kigget på i 3 år. Musikal bliver ikke god som vor. Tredje Q skyder det igen i år. Hvad bruger Nell og vores penge på? Måske han burde matematik bestå. 12.000 kroner, som vi næsten ikke fik. Gør det bare, som han har styr på matematik. Kan vi ikke lige få noget jazz? Hey, kommer for sent? Nej, stå lige det der Kim Larsen shit. Det er da ikke Kim Larsen! Hold nu kæft. Du er bare matematiker. Du har ikke forstand på kultur. De hedeste momenter, tredje Q straffer tangenter. Både mænd og kvinder spiller, ja vi straffer tråd med hænder. For fra hver 200%. Fint til sendt ham hjem i kødkælderen. Larmer vi for meget, vi bliver bare sendt hjem. Jesper, Bib, Lutikar, vores bog, daddy far. Vi er Q, og det er klart, men vi er da ikke retard. Spred det så som besten, klasse incesten. I idræt var vi lidt for kæk. 1, 2, 3, lad jeg gik væk. Skærer mig på lange land. Giver stød gennem min tissemand. Kendens bedste klasse, Malte Geist, bare Lasse, Marco, Lukas, Martin, Timone, Esther, Eko, Kaj, André, Signe, Sølle, Finder, Mikkeline, Signe, Musik, Støbbe, Lavpølge, ingen og så lav med der tyrkatten ned i gravene, I vil holde til at åbne, eller kendes, Queens og konger, men der kukker, og de nye kommer ved at tække shit, det var ikke en klasse, der gik en kat, der døde som